Danmark røg ikke videre til VM, og det gjorde det, fordi de var virkelig dårlige på straf. Men i dag har jeg inviteret en masse ind for at se, hvem Danmarks bedste straffesparkskytte er. Vinderen får selvfølgelig 1000 kroner, så lad os bare hoppe ind i videoen. Ja! Adam KB. Første spark af det. Kom bare. Fair play. Oh my days, der ballers. Biches. Jeg spiller i hæklåsøtten. Højre benet. Ui! Prøv. Tak for i dag. Okay, næste sparker, hvad hedder du? Hvor er de bedste ben? Højre. Har du sparket straffe tit? For jeg følger Loki. Se, jeg giver dig en fjert nu, okay? Hvis du er en mand, du chipper den. Det er det eneste, jeg har at sige. Okay, lad os se, om han gør det. Jeg sagde det, bro. It's working. Follow me. Altså, chip den. Det er vejen frem. Kom så, Emil. Vi skal have nogle saves nu. Hej, jeg hedder Yunus. Jeg er 13 år, og jeg spiller på 93. Altså, ham har du. Uha. Der bliver droppet en stinker. En stinker. Jeg hedder Oliver, og jeg spiller i KB. Venstrebenet. Første venstreben i dag. Godt sparket. Horror. Michael, 14 år KB. Kom så, prøv. Jeg står på dig. Vi har heller ikke hele dagen i dag, har vi? Jeg er allerede lidt. Fuck, sker der? Alle skruer. Kom bare næste! Hamza, jeg spiller ikke i nogen klub. Hvis jeg var dig, ikke også? Jeg har sparket ind i målet. Det er bare mit eget. Det er min egen. Ej, det er godt taget! United, han stresser. Jeg hedder Amir, og jeg spiller i P93. Ui, ham er han ikke engang støvler på. Ham er han bare benhård. Han kommer med Sarah fra top til to. Lad os se, om du har noget, bror. Det har du slet ikke. Det er heldigt. Jeg hedder Ismail, jeg spiller Farm BK. Kom bare, det er en young baller. Han laver også young baller ting. Young baller. Jeg hedder Josef. Jeg spiller ikke i klub. Jeg er alt for dårlig til fodbold. Marokko, Arsenal, bror. Du ved ikke, jeg er Liverpool-mand. Så jeg håber inderligt, du brænder. Okay. Alright. Ud! Men ses, bror. Det er den her Marokko-trøje. I røg også ud til Frankrig. PSG, Casablanca. Alright. Men ses, bror. Det er godt at se dig. Ham her, jeg tror på ham 100%. Han er min somali brother. Alter, du må ikke skuffe mig dig. Du har så Brasilien tøj på i dag. Jeg skal se det der flere. Jeg spiller ikke i nogen klub. Jeg har Dalha. Jeg er 15 år. Du har helt Brasilien på, okay? Jeg stoler på dig. Kom så. Det er lortsparket. Jeg hedder Yusuf. Jeg er 15 år, og jeg spiller heller ikke i en fodboldklub. Du kunne ikke engang tage støvler på. Du kan ikke lægge efter de. Så kom, så skal du skrue. Benhård. Styr, stor styr. Siger ikke noget, bare kør. Folk kan styre på det. Jeg hedder Safi, jeg spiller B93. Har du galt noget med begge knæ? Slatterknæ. På begge? God damn. Begge er skørt. Det er en datter. Der er ikke noget slatter, bror. Du sparker den hele den. Hvad mener du? Fair play. Jeg hedder Isa, og jeg spiller HK. Det er meget guy. Han har også slatter. Har du slatterknæ? Ja. Alle slatterknæ nu om dagen. Chip den. Keeper. Jeg step op der. Bror, wallah, du skal redde. Faisal. Og jeg er klubløs. Jalla, bror. Jeg er med dig hele vejen, bror. Jeg skruer den med til at købe nye støvler. Hvad? Jeg skruer de 1000 kroner til at købe nye støvler. Nye støvler, bror. Ikke mad. Støvler. Jalla. Det er sidste marked. Jeg hedder Arman, jeg spiller i BSF. Okay, den der tror jeg er kold. Men jeg er ikke bare så fan, så skyd. Hvad så, lille mand? Hvad så? Altså, I skal bare ramme målet jo. Kold, kynisk, okay? Kom så. Meget somali, brother. Nej, bror. Hvad laver du? Absolut læst, du. Godt lavet. Godt kigget. Det er Abdi, okay? Du. Ja, men synes lillebror. Det er ikke også. Det er bare lige. Det er min lillebror, okay? Du har ikke de der fodboldgener, som jeg har, men jeg stoler på dig. Jo, han er dårlig, rigtig. Din lille! Hvad laver du? Fuck, han er dårlig, mand. Jeg mener, derfor man skal aldrig investere i lillebrødre. Mig investerer, han bliver ikke til noget.
Ja. Abdi, KB Talent. Du er et helt navn, Abdi. Hvis jeg var dig, jeg havde chippet den. Kom, så gør det kold og kynisk. Abdi! Godt spark, godt spark. Godt at se dig, bror. Lamin Jamal. Der er ikke så meget Lamin over dig, men tak for, at du gad at komme. Oj, okay, nu jeg kan se, det er kun topballer tilbage. Alle jer, I spiller højt niveau, ikke? Hvor spiller du? Free agent. Okay, jeg er faktisk dårlig. Og jeg skal til at sige, der er topballer til sidst. Han er kæmpe op på United. Er de gode? Ja. Waller? Er de gode? Ja. Fair, der er den. Derfor er der noget galt med dem. Jeg regner med alle jer 4 scorer. Hej, mit navn er Hassan. Kom bare, Hassan. Hassan, for the doom! Ui! Kan I se, hvad jeg mener? Hold den lavt. Godt at se dig, elsket. Godt at se dig. Det er ikke så svært. Det er ikke så svært at score. Lad mig lige vise, hvordan man gør egentlig. Det er meget simpelt. Jeg ved, folk brænder. Kan I se? Jeg har prøvet at vente, han ventede ikke, bror. Jeg kan altid score. 9 ud af 10 gange. KB brænder heller ikke. KB har scoret, Emil. Kom nu. Ja, godt taget. Det er rigtig side sådan noget. Kom igen, KB. Ayub. Er vi somali? Brænder nu, ikke? Jeg kender din store, bror. Ja, hvor skal jeg skyde? Højere oppe. Okay. Kom så. Jeg står på dig. Jeg har lige givet ham FIFA coach. Du kan ikke læse ham, bror. Der er somali gen over ham. Jeg sagde det til dig. Højere oppe. Men spark højere oppe næste gang, ikke højere med det. Bentley. FC Helsingør. Helsingør, du har 1 sko på 1 sok. Kom så, jeg stoler på dig. Allahu Akbar. Hassan. FA. Det her, det er colombianer med Brasilien. Han er mixet hele Sydamerika, men han er fra Afrika. Og du er ikke venstrevind, er du? Kom, vis mig. Vis mig, du er så. Han laver den der Neymar. Det er koldt. Maghrebi. Hvad har du med i røvet til Frankrig? Vi vinder næste år. Næste år hvad? Næste World Cup. Vær kold og kynisk. Ja. Jeg sagde til dig, vær kold og kynisk. Kold og kynisk. Der er ikke noget kold og kynisk der. Hvis du brænder ikke, halvdelen af jeres gruppe er dårlig til fodbold. Der er pressure på dig nu, bror. Jeg putter pressure on jer. Kom så. Han rører sig ud ham her. Der er 3, der rører ud af 5. Okay, det var første runde slut. Den her er meget simpel. Man går op til det her kamera. Man siger, hvor man sparker. Venstre oppe, højre nede, venstre midt, højre oppe. De der. Du skal sige, hvor du sparker, og spark der. Hvis du ikke sparker der, eller brænder, så er du ude. Lige nu, jeg siger for eksempel højre oppe. Så går jeg op, gør sådan her. Sparker højre oppe. Kom bare. Første mand her. Min venstre. Ja, altid din. Kom så. Opad. Ud! Kan du så komme ud? Bye bye! Hvor sparker vi? Venstre ned igen. Okay, jeg tror på det. Jalla. I hørte, hvor han sparkede. Han styrer på det? Jeg tror ikke. Men han har det der Neymar flere over sig. Det er koldt. Han siger det. Hvor sparker vi? Samme sted. Sindssygt. Jeg kan lide den her komme. Samme sted betyder venstre ned. Venstre. Godt sparket. Du skal sige, hvor du sparker det. Venstre oppe, venstre nede, højre nede, midt. Hvor sparker du? Det er min lillebror, det er min mindste lillebror. Han er virkelig irriterende. Sejk. Venstre, okay. Spark i venstre. Det er mig, der er træner om her. Jeg vil ikke genkendes ved dig. Gå ud med dig. Hvad siger du? Højre nede. Banger. Højre ned. Stabil. Kom. Godt taget, keeps. Venstre. Ja, stabilt. Alle sammen her, ikke? Jeg siger ikke, hvor han har sparket. Hvor sparkede han? Venstre hvad? Oppe eller nede? Han sparker venstre oppe? Okay, så er han videre. Jeg kommer videre til 3. runde. Jeg er den bedste her. Kommer til at vinde en lap. Hvad siger vi? Højre nede. Sindssygt. Confidence. Skal du have sådan en tilløb? Puha. Det er et lortet tilløb. Hvor der kommer på ham lige nu? Sådan en rød ting. Bium. Ud. Kom igen, elskede. Kom igen. Sparker venstre ned. Brahim Diaz. Det er godt sparket. Han kalder den venstre ned. Hvor sparker vi? Venstre oppe. Kom bare. Den er confidence sparket. Hvis han gør det, så er han vanvittig. Out. Hvor sparker vi? Må jeg sige, hvor du sparker? Okay, der er ikke nogen, der har gjort det. Prøv midten. Gør midten. Jeg lover dig, du går videre. Sparker i midten. Kan jeg se? Hvis han får øget ned, så vil jeg allerede få en mand ned.
Emil, du tager den ikke. Jeg instruerer ham, hvor han skal sparke. Bro, hvad laver du? Hvorfor sparker du ikke oppe? Det er min løv. Hvor sparker vi, elsket? Jeg giver dig venstre ned. Jalla. Kom så. Bror, det er Emil. Jeg svær ham, og jeg elsker ham. Han er min. Og slå! Ja, han sparker venstre oppe. Han sagde venstre oppe. Jo, han sagde venstre. Det er venstre oppe. Venstre oppe. Du videre. Bare dig. Ja, jeg ved godt, det der var lidt rig, men han er min løv. Jeg skal vide ham der. Har I set ham? Han ligner. Hvis der er nogen af jer, der ser på det Recep Igen lige nu. Det er en tyrkisk filmserie. Højere ned. Kom så, bror. Jeg tror på dig. Stor dreng. Der folk brænder rigtig. Var det ikke højere ned, eller er det mig? Ja. Jeg kan godt give den der. Se hvad jeg kommer med. Jeg spiller Izarat t-shirt. Se det her. Jeg er ikke forberedt i dag. Jeg har ikke sovet. Wallah, Billa, jeg ikke har sovet siden i går. Wallah, jeg ikke har. Jeg er kølig i dag, okay? Vi skal nok vinde i dag, okay? New Yorker shorts. Jeg kommer skyder uden støvler, okay? Jeg skal nok vinde i dag. Skyder venstre ned. Venstre ned. Absolut flækket. Jeg håber virkelig, han brænder nu. Fuck, man. Du skal have kigget på mig, Emil. Jeg prøvede at bede ham. Hvor sparker du? Venstre. Op. Ja! Godt taget. Konjaspor. Ja. Stilet. Ja. Kom, hvor sparker vi? Højere op. Stabil. Godt taget, Emil. Godt taget. Jeg kan lide det. Så var der, jeg sparket med den. Nej, det vil jeg ikke. Okay, men se. Jeg redder dig venstre ned. Jeg sagde det til dig, bror. Jeg sagde, hvor du skulle sparke. Det gad jeg ikke lidt. Du skulle have gjort det, jeg sagde. Du kommer til at fortryde det. Fuck, det er synd, det sparker venstre ned. Du kalder venstre ned og sparker helt op i krogen. Det er sgu synd. Kom igen. Ham er en chippet for mig sidst. Hvad gør du i dag? Chip den igen. Som sådan en mand. Ja, så er du pisse bedøvende. Du skal følge det her spark. Du skal følge det her spark alle sammen. The boy from Pakistan. Ej, he's out. Ja, men lige til mig sød. Højre ned. Højre ned, stabil. Alle dem, der er videre, kom lige ind! Nu hvor vi har så mange, og de er så dygtige, så bliver vi også nødt til at teste deres kvaliteter på bolden. Derfor skal de alle sammen nu give en 1v1 imod mig. Ja, jeg skal være defender nu. Det kan godt blive rigtig horror, men lad os håbe for det bedste. Vi skal have en finale til sidst og finde ud af, hvem Danmarks bedste straffesparksskytte er. Kør! Okay, vi ses. Høj, big baller. Det er lidt concerning nu, ikke? Nu sammen lige sammen, sorry. Nu går jeg lige ned i knæ. Bro, det er som jeg ikke gider. Hvor er jeg bare doven. Bare kom. Lad mig sammen. Ud! Kom med bold! Det var en. Altså. Abdi Shafo. Det var dårligt af mig. Sorry, det var mig. Okay, jeg spiller ringeligt. Det her forsvar er færdigt, men jeg tager mig sammen nu. Sorry. Årets YouTube-video dog. Så er vi i gang. Stress sammen lidt. Hvad skal jeg gøre, Waller? Altså, hvad fanden skal jeg gøre? Han tager et lille step og sparker ind i krogen. Hvad så? Saliba! Kom så, Recep. Nej, bror! Godt spillet i dag. Tak for at komme med, bror. Det er fordi, du er alt for god. Ja, du er god. Det er dig, der er god. Fuck, jeg elsker ham her. Løv. Thank God, jeg blev postet. Wallah, han lavede tunnel for mig. Fraklip. Klip det der, okay? Fjern det. Han lavede tunnel for mig. Nu har vi kun 2 deltagere tilbage. Lad os få afgjort videoen med straffespark. Flest mål vinder. Da spillet begynder. Første spark. Kan han score? Al pressure på ham. For de 1000 kroner. Kan han gøre det? Første i. Kør!
For the title! Det er det så ikke for det andet spark. Han er kynisk. 2 for 2. Ej, det er koldt sparket. Det er koldt sparket. Han er kølig nu. Du har skåret 2 for 2. Hvordan kommer han op på 3 på 3? Ved at score. Det er så koldt. Det er så koldt sagt. Han brænder dog. Det der, han har et sjovt spark, fordi jeg synes, han sparker mærkeligt. Han sparker dårligt jo. Bang, man kan også sætte fart på den. Han har også en rocket på ham her. Og man kan gøre den til 4. Måske venlig. Det var måske verdens bedste knowledge, du fik der. Du burde være med matematiklærer eller et eller andet. Den der math, det var crazy. Så skal han bare skrue sin sidste, sådan vundet. Jeg ved, hvad du gør. Du chipper den, fordi du er en mand. Nej, han gør det der hårde spark igen. Hvis du brænder nu, har du tabt det, ved du godt, ikke? Ja, det er hans skruer. Han er kold og kønig nu. Han er i form, og du er ikke i form lige nu. Du er out of form. Du sparker højere, man kan se det. Man kan godt se, at han sparker der. Brænder du ude? Så lige. Ja, men han sparker fast. Det er slet ikke lige. Han fører med en, for eksempel. Sådan det. Nu er det momenterne, der sker. Kan du skrue? Kan du skrue? Det kan du. Lad mig stå. Mis. Nej, mand. Hey, lad mig. Jeg har vinderen af sand her. Hvordan har vi det? Har det meget godt. Jeg føler, det er en meget god turnering, og jeg føler, jeg gjorde det godt. Tak for det, Håber. Vi ses.